Jeg var 5 år, da min mor fik sukkersyg. Det var en stor forvandling, ikke kun for min mor, men for hele familien. Det var lige så meget livsstilen, der skulle ændres. I starten der var det også svært for min mor at huske, nu skulle hun altså også lige tage insulin. Hun opdagede det måske først, da hendes blodsukker var højt, og hun havde det dårligt. Jeg tydeligt kan huske, at hver gang vi skulle ud af døren, så skulle min mor altid have en stor taske med. I starten, når man er lille, jamen, så er man bange for kanyler, man er bange for generelt alt, der er meget spids. Jeg har aldrig rigtig levet sammen med en, som har opført sig syg. Min mor har altid været aktiv og har lagt vægt på, at hvis jeg skulle til nogle aktiviteter og så videre, så var hun altid med. Efterhånden, jo ældre jeg blev, jo mere forstod jeg, hvad det var egentlig at være sukkersyg. Jeg tror også, det har været svært for min mor at acceptere, at hun er blevet sukkersyg. Nogle gange, hvis jeg laver aftaler med min mor, hvor vi skal mødes ude i byen, jamen, så skal hun altid høre, jamen, hvor lang tid skal vi være der? Skal vi også spise aftensmad sammen? Skal vi også spise frokost sammen? Og jeg kan ikke bare sige, jamen mor, vi tager det, som det kommer, fordi jeg ved, at det kan vi ikke. Fordi har hun ikke taget sådan insulin, som passer til aftensmaden, jamen så kan hun ikke spise aftensmad med mig. Mange fester, vi gik tidligt hjem fra, fordi min mor havde måske glemt sit insulin. Og derfor så enten var det hele familien, der smuttede fra selskabet, ellers var det i hvert fald min far, der skulle ud og hente hendes ting hjemmefra. Hvis vi skal på ferie, fordi så skal hun virkelig vide, hvor mange insulin skal jeg tage med på ferien. Hver gang vi skulle på ferie, så skulle der undersøges ekstra meget fra mine forældres side. Og det var, selvom det var måske en all-inclusive hotel, vi skulle til, men så skulle der stadigvæk være noget køleskab. Min mor har også altid været glad for at gå med højhælede sko. Man har set hende i højhælet lige sådan kort til fester, hvor hun blev nødt til at skifte om og så videre. Sygdommen har gjort, at der er nogle ting, hun må skære fra eller gøre mindre brug af, blandt andet hendes højhælede sko. Jeg tror, det er ret svært for min mor at lave nogle ting spontant. Jeg tror stadigvæk, at det er noget, der generer en. At man skal stadigvæk huske alt det her små ting. Lige i det tilfælde er det ret vigtigt at få ens families støtte, fuld opbakning, så man måske nemmere kan acceptere og begynde at lægge sit livsstil om og leve som en diabetes.